me get a pop when the beat goes. Så YouTube, og velkommen til. I dag der skal vi flække ham der med Ulrik. Kom, vi har celle. Nej, prøv, jeg tror bare skrive, kom til min celle. Jeg lægger lige min mad af. Vi har brug for hjælp. Please. Jeg havde lige vi skal bare lukke ham ind i cellen. Ja. Tak. Jeg prøver, her, kom. Er du klar? What? Står han inde i væggen, eller er det bare mig? Ja, du er inde i... Ja, du er inde i væggen. What? Sådan der! Kan ikke se dig. Okay. Er I klar? Jeg. Okay, jeg er klar. 3, 2, jeg stiller mig herom. 1. Og... Skal vi gøre det? 3, 2, 1. Go! Kom for et! Han er gennem et! Nej! Han er gennem et! Nej, lol! I GM1, nej! RIP. Lol. No. Vi har brugt så lang tid. Ej, det gjorde vi jo ikke. Vi brugte jo ingen tid. Nu må vi sikkert hjælpe. What? Okay, hans thorns er simpelthen så sindssyg, ikke? Så man bliver one-hitted af den. Ja, det gør man også med ham der, The Dog Dragon. Ja. Ej, hvor rip. Rakham, hvis du ser den her video. Wow, nu er jeg. Rakham, hvis du ser den her video, ikke? Så går lige bare givet lidt mindre OP. Ja. Jeg skal bare sige til ham i morgen. Jeg er i jail 5 minutter. Rip. Ja. Nå, men folkens, tak fordi I så med. Vi prøvede at flække en vagt, som var i game mode 1. Ja, som selvfølgelig var i game mode 1. Det... Men tak fordi I så med. Ja.